Vi har hørt det både fra politikere og erhvervsliv. Hvis vi holder igen med lønnen, så får vi bedre konkurrenceevne og flere arbejdspladser. Men nu viser en ny analyse, at det ikke nødvendigvis hænger sådan sammen. For selvom lande som Sverige, Frankrig og Italien er billigere end os, så er deres ledighed faktisk højere. Her går nogle af de bedst lønnede mennesker i Europa. Hvad må de vil sige til, at deres løn ikke steg, men at Danmark til gengæld blev mere konkurrencedygtigt, så flere kunne komme i arbejde? Flere er også gået meget ned i løn, og jeg synes næsten ikke, at vi kan gå længere ned. Det har været kørt op på et niveau, hvor det ikke kan være hjemme, så det er nødvendigt med at holde lønningerne nede. Steffen Christensen holder gerne igen på sin løn. Jamen det er der ingen tvivl om, det er nødvendigt i dagens Danmark. Og det er en holdning, Dansk Industri deler. En af de ting, vi har allermest brug for at få styr på nu, det er vores omkostningsniveau, og herunder lønniveauet. Men ifølge en ny analyse, som Centrum Venstre Tænketanken Cevea har udført, så er det ikke nødvendigvis lønnen, vi skal passe på, for at flere kan få job i Danmark. I hvert fald ikke, hvis vi ser på vores europæiske nabolande. Vores undersøgelse viser ganske kort, at det faktisk er de lande, som har de højeste lønomkostninger, altså hvor folk får mest i løn, som også har den laveste arbejdsløshed og har flest i beskæftigelse. Ifølge Cevea er det store problem ikke lønniveauet, men derimod, at danskerne bruger for få penge. Og det bliver værre, hvis man taler om løntilbageholdenhed. Man risikerer, at danskerne bliver ekstra bange for, at fremtiden er sort og mørk, og derfor så holder de endnu mere på pengene, end de gør i forvejen. Det kan Pia Knudsen godt genkende. Hvis man sådan var år tilbage, så et lille overtræk gjorde nok ikke noget, men det gør jeg ikke i dag. Altså, der har jeg pengene, inden jeg køber. Velkommen til dig, finansminister Bjarne Corydon. Du har sagt, at det er klogt med løntilbageholdenhed. Hvad er det, der er så klogt ved løntilbageholdenhed, når vi nu åbenbart ikke kan være sikre på, at det også giver flere arbejdspladser? Jamen, det er jo, at vi bedre kan konkurrere med de lande, der er lige så dygtige som os. Fordi det, den her analyse viser, er jo kun én side af sandheden, nemlig at hvis man er dygtig og produktiv, så kan man også få en høj løn og høje priser for sine varer. Men det er jo ikke det samme, som man bare kan lade stå til med omkostningerne, og det er jo helt naturligt den anden side af sandheden, og det burde man selvfølgelig have taget med. Men betyder det så, at hvis vi bare bliver mere produktive, så kan vi sådan set sagtens få højere og højere løn alle sammen? Jamen, det er jo meget enkelt. Altså, hvis vi er meget dygtige, hvis vi producerer nogle varer af høj værdi, jamen, så kan vi også have et velfærdssamfund, hvor vi alle sammen har en god indkomst. Men der er jo mange lande, der satser på at blive lige så dygtige som os. Og der betyder det noget, hvis vi er for dyre. Og det blev vi desværre, dengang der ikke var styr på den økonomiske politik, da vi havde en boble og havde vækst baseret på, ikke på at vi blev stærkere, men på at vi alle sammen lånte flere penge, end vi havde råd til. Så det skal vi have rettet op på, og derfor skal vi også have styr på lønningerne i Danmark. Og for at få styr på lønningerne, har du blandt andet også presset på for, at SAS-medarbejderne de skulle gå ned i løn. Kommer vi til at se dig presse på for, at andre grupper i det her samfund skal gå ned i løn, når nu du tror så meget på, at det skaber job? Det var jo en særlig situation, hvor jeg repræsenterede skatteyderne og de skatteydere, der havde aktier i SAS. Men jeg vil sige, at det der med lønningerne, det synes jeg, at man udviser stor ansvarlighed omkring, også i de fagforeninger, der forhandler med private arbejdsgivere. Vi skal så bare sørge for en ansvarlig økonomisk politik, der gør, at vi også hjælper de mennesker, der holder igen med lønnen. Og det var jo det, vi gjorde med vores skattereform, der gav massive skattelettelser til almindelige lønmodtagere. Og så skal vi hjælpe til, at folk bliver dygtigere, så de i højere grad kan tjene en god løn. Så skal vi nok få styr på tingene igen i Danmark. Bjarne Corydon, tak fordi du var med os.